You like me. You really, really like me. Hvad så derude? Velkommen til den her korte video. Jeg er nemlig blevet nomineret til en award for små YouTuber, der hedder Supernova. Jeg ved ikke, hvem der har nomineret mig, men jeg fandt ud af, at jeg selv var inde at stemme. Den sang, jeg er nomineret med, det er den her. Jeg synes derfor, at du skal gå ned i min beskrivelse, tryk på det link, som jeg har kommet ind, og stemme på Bowl i stedet for. Hvorfor Bowl? Fordi han har lavet den her sang. I går gik det helt så godt, men i dækker hovedet ondt. Jeg holder lukket om søndagen. Jeg holder lukket, lukker mig ind i mig selv. Jeg holder lukket om søndagen. Ingen grund til forklaring. Den er bare bedre. Den er original. Den er federe. Gå ned. Linket. Stem på Bowl. Og nu er jeg lige ved at lade dig, så kan I jo kigge på nogle af de andre videoer, der også er, se om jeg har lyst til at stemme på de andre YouTubere, der nu er nomineret til de forskellige ting. Måske finder I nogle nye, som jeg har lyst til at følge. Jeg ved aldrig. Ja, det var bare alt for mig for den her gang. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I har stemt. Det kunne være super sjovt at se, hvor mange af jer rent faktisk har stemt. I behøver ikke fortælle, hvad I har stemt på. Og husk, stem på Bowl. Jeg holder lukket om søndagen. I skal stemme på Bowl, fordi han er meget mere original. I skal stemme på Bowl. Yeah. Fucking fed kor. Mega god sang.